banen. Jeg holder også øje med. Er det dig, der Kasper? Hvem er du? Jeg er Bjørn. Hvor har du mit nummer fra? This is Kasper, Mr. Hi-Fi. We're gonna put up some speakers for you, so you can have some music down here. De kan som regel kun knippe en gang. Så jeg gik, så kan de snitte hele natten. Og jeg har lige fået nogle rigtig gode varer. Kører vi det ude med piger. Jeg stoler på min bror. Der er ikke nogen, jeg stoler mere på end ham. Han er mit kødblod. Okay, få en chance, lille mand. Jeg troede, vi havde en aftale. Jeg skal ikke rende rundt efter dig på gaden. Jeg har noget, der ikke kommer til at ske. 3, 4, 5. Værsgo, Knut. Det kører godt. Har du glemt, hvem du arbejder på? Og jeg arbejder ikke for dig mere. Så er du sidst ud. Du tjener flere penge. Hvad er der knald på? Pas ud på dig selv. Fokuser på dit mål. Fokuser på dit mål. Forestil dig, at du rammer.